gå væk. De filmer begge to til YouTube. Ja, det gør. Vi laver en hver. Hey, jeg kan Hvis I ser min er gange bedre end hans. luk dog. Min er 100 gange bedre end hans. Fuck dig. Og den her kommer til at hedde Mikkel S. Atom. Nu YouTube, fanger ham. Det er det, jeg ser i nogle af mine andre film. Nej. Den er færdig. Olli, skal vi ikke prøve at se den? Jo. Du filmer ikke videre. YouTube, fanger ham. Du er ikke selv på den. Lad YouTube. Olli, skal vi se min film? Jo, så filmer vi, at vi ser den. Nej, kom. Okay. Farvel YouTube.